Fuck, jeg er ved at falde ud af kanten der, mand. Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her kanaltrailer video. Grunden til mig og Vinter, vi har lavet den her kanal, det er fordi for det første, vi begge to laver YouTube. For det andet, så synes vi, at det er pisse sjovt at lave videoer sammen. Og så er vi også pisse gode venner, så det er 3 til gode ting. Yes. Og hvis I ikke ved, hvem jeg er, så hedder jeg Christian Vinter, og jeg er 15 år gammel, og jeg har lavet YouTube i nogle år snart, men vi begge to har startet om på vores YouTube-kanaler. Så jeg har, eller der ligger så videoer også igen lige for et halvt år siden cirka. Og hvis I ikke ved, hvem jeg er, så er jeg Sander. Jeg er 15 år gammel og har lavet YouTube i cirka 9 måneder. Og jeg har også startet op her forleden, fordi jeg fik nyt kamera og så videre. Så er der ikke meget mere at fortælle for den her lille kanal-trailer video. Så følg med på, eller subscribe til den her kanal, hvis I vil følge med. Og ellers så kan I gå ind og tjekke vores kanal ud. Der er link i beskrivelsen og i vores subbox på YouTube-kanalen. Håber I følger med på den her kanal. Det var super fedt. Det kunne det være. Så vi ses. I næste video. Hej!